Hej sammen, og i dag der har mig og Fidlo vores første video, en i Strikeout, en Brawlhalla, selvfølgelig. Og ja, vi går bare i gang, og jeg vægter ham fuldstændig. Og til G-Mafia, det er ham, og Fido Gamer, det er mig. Så ja, bare gå ind. Nå ja, det er mig. Og vi tager selvfølgelig Small Thunderguard Stadium. Ja. Og vi er i samme gruppe. Ja. Okay, det er måske... Okay. Nå, det er han ikke har med. Så, nej. Yeah. Bare så I lige ved det, så er vi silver players, så er vi ikke så gode. Ej, ja. Den her spiser vi. Ej, det var sgu ikke godt mig der. Ej, ej. Ja, og miner, dem kalder vi for whoops. Og de der bomber, dem kalder vi for kastewhoops. Og så de der pikkede ting der, dem kalder vi for pigwhoops. Nej, dem kalder vi bare for pig. Ja, okay. Vi har kaldt pigwhoops. Det er fordi, Fidlo han engang kom til at sige whoops, og så dræbte han mig i ranked 2 med sine... Med en whoops. Med sådan en mine der, og så kaldte vi det bare for det. Ja, så kaldte vi det bare for det. Nej. You are getting wrecked, mate. Fuck. Vi har rigtig mange skills. Spammer fuldstændig. Det ved jeg. Hvis der skyder med i bomben. Så skal ikke stille. Nu kommer jeg med min main, og så flækker jeg fuldstændig. Har du en din main til sidst? Ja. Ja. Dat bombe. Og så lige ud i den. Nej. Okay, nu skal det. Ej. Lige se en combo her. Fuck af. Wrecked it. Jeg vil flash ind i det. Ej. Ej, fuck helvede. Fuck helvede. Det skulle så meget godt at sige. Der. Jeg er lidt wrecked her, faktisk. Jeg ikke har min spyd. Jeg ikke har min gode farve. Nej. For helvede. Nå. Nu kommer jeg med min... Nej, jeg troede du havde... Jeg troede du var til sidste der. Nej. Ej. Gør det der. Okay, det var dårligt. Nå. GG, så har de en der. Ja. Kan jeg godt lide. Det var dit skyld. Og så... Vi kan bare prøve fuldstændig random. Ja, okay. Random. Men hvordan sletter du det der på Sæt. noget? Nå, for helvede. Det var lidt for mange sætter, du lavede der. Sætter. Så jeg håber fandme, jeg får bare en af mine. De her hoveder, de ser godt nok dumme ud. Ej. Jeg fik spammeren. Nej, du fik spammeren. Og jeg fik den ulegrimme. Skal jeg gå efter fuldstændig bare spam? Okay. Jeg fik den ulegrimme.
Yes. Nej. Nej, for galt. Nej, du er af. Nej. Nej, du er af. Det er fuldstændig væk, den her. Fuck nu af. Nej. Nej. Nej, min main. Det var skills, det der. Kom nu, kom. Nej, den her dumme lyd. jeg fik lorten. Jeg tror også, der spammer. Nej, fik du også lort? Du fik spammeren. Men jeg vil have min super spammer. Yes, det er min bedste spammer. Det er min bedste far. Det er din bedste farve. Bedste spammer. Nej. Nej, det kamp det der. Hvad fanden gjorde jeg det? Oh, shit. Ja. Fuck off, mate. Hey, lad nu her. Kom så, jeg hørte den her lyd rigtig meget, mens han spiller lort. Nej, what? Jeg troede, jeg gjorde det også. Jeg blev ventil. Nej, ventilen. Nej, shit. Nej. Jeg bare vide, at jeg så er det ikke til at gå med katars. Men jeg finder nok en hammer. Ikke verdens bedste. I hvert fald ikke mod den sådan en der. Lad nu være, det er ikke fair. Nej, ventil. Yes. Nej. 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 Yes. Nej. Ej, lad nu være. Jeg fik de 3, jeg er dårligst med. Ej, det gjorde du sådan nok ikke. Bortset på spameren. Jeg var ikke sådan sindssygt god med spameren. Jeg håber fandme ikke, du får din main her til sidst. Hvis jeg får Jale eller Hattori, fuck, så bliver det sjovt. Pis. Jeg fik hende her. Nej, lad nu være. Sorry. Det er min. Sorry. Det er min. Svært. Lad nu være. Det er fuldstændig vægtet af mig her. Det her, det er hans main. Okay, det har jeg sagt. Nej. Har du? Ja. Lol in the face. Lad nu være! Hallo. Det kan... Hvorfor er ham her så dårlig? Hende her. Vi er flash her, for helvede. Nej. Du syg det ansigt. Nej. Ui. Correct. Så. Var det ikke det? Jo. Det var så alt for den her gang. Shit, nu skal vi lige se. Bonus. Det var det der. Jeg fik et af Hvad for bonus ting med gold nu? Jeg så ikke, hvad der skete. Jeg så ikke, hvad på se. Jeg vil bare lige sige, at jeg spiller med tastatur og mus. Ja, og like, hvis I vil se flere af de her videoer. Det kommer nok en hel masse af dem her, fordi det er jo en Brawlhalla kanal, så ja. Og subscribe, hvis I gerne vil have vores video på jeres startside, og vi bliver også rigtig glade, hvis I subscriber. Ja, så har vi kan sige farvel. Det var alt for den her gang. Hej!